Jeg har i dag fået lov til at gå ud og lege med det nye Nikon Z-series, som det hedder. Der er kommet to kameraer, og det ene det er en 7, og det andet det er en 6'er. Forskellen på 6'eren og 7'eren er, at 7'eren den er faktisk spækket og dimensioneret lidt ligesom 850'eren, og 6'eren den skyder kun omkring 24 megapixel. Til gengæld så kan den tage flere frames per second. Så, men det kan jeg alle sammen læse noget under spæk. Jeg vil gå lidt igennem kameraet her. 6'eren og 7'eren, de er helt ens ude på. Der er kun forskel indvendigt. Der er vippeskærmen, som vi kender den. Og generelt så mange af de funktioner, hvor man normalt kontrollerer kameraet, det er lagt ind i menuerne henne. Så det tror jeg lige, man skal vende sig til, men det virker rigtig fornuftigt og rigtig hurtigt. Grebet, det var en af de ting, jeg personligt har været meget spændt på selv, om det var godt eller dårligt. Og grebet, jeg synes, det er genialt greb. Det er, jeg er meget, meget positivt overrasket. Der er stort set ikke nogen forskel på at holde på det her, og min D850, ikke andet min 850 er en lille smule højere. Men der kommer, så vidt jeg forstår, et batterigreb til os, så det passer sådan formodentlig lige ind. Der er en XQD-slot, det er det. Der er ikke noget SD-backup eller XQD-backup. Så det har man valgt for, så vidt jeg kunne stå på, at man kan få bedre billedkvalitet, fordi der er borten ikke bliver så varme osv. Det kan jeg forestille mig, at der er nogen, der bliver utilfreds over. For mig der betyder det ikke så meget, fordi jeg bruger alligevel kun det ene. Hvis vi tager herop. Her. Displayet herop, det er et OLED-display, som der faktisk er meget, meget behageligt at se på. Jeg har ikke haft noget problem med de andre, men jeg kan bare bedre lide den her måde, det ser. Det står knivskarpt, det står fint, og det er ikke så... Ja, det er fint at se på, jeg godt lide det. Blinde-knappen, den ligger, som den plejer. Lukkertidsknappen, den ligger her, også som den plejer. Der er AF-lock, der er kamera og video, switch, det som vi kender fra Live View. Generelt så er der alt det, vi kender. Det er der sådan en lille sjov ting, som jeg ikke lige kunne lade være med at registrere. Det er, at der er kommet et hjul heroppe tilbage, kan man sige, på i hvert fald mange af fuldkameraerne. Men der er kommet auto mode på igen. Så man kan bare ligge nede i tasken, og så hvis man skyder auto, eller godt kan lide auto, så trækker man det bare op og skyder. Jeg tror ikke, det er noget, jeg kommer til at bruge, men funktionen er der. Der er to funktionsknapper hernede. Og nu er det her en af de nye faste objektiver. Det er en 24-70-4.0. Det vejer stort set ingenting, og det er det, der er ret fedt ved det. Som vi alle sammen nok vidste her i forvejen, så er diameteren heroppe på 55 mm i stedet for 48. Og de er lavet helt mountet om på objektiverne. Man kan selvfølgelig få en adapter til. Jeg har faktisk prøvet adapteren, og den er rigtig, rigtig god. Jeg kunne ikke mærke, at der sad en adapter på. Det var en lille smule imponeret over. Hvad kan jeg sige? Altså, det er et Nikon-kamera, ligesom alle. Jo, der er noget her, og det synes jeg er rigtig væsentligt. Der kommer USB-C, og den kan lade via USB-C. Det er faktisk rigtig fedt. Og så er der HDMI, og den der multifunktionsport. Fordi multihjul, eller multikontakten, der sad heroppe, den er fjernet. Det er den der, man bruger nu. Og så kommer der, så er der mikrofon og løbegang. Og så kommer der sådan en lille holder, så hvis man gerne vil have stikkene til at sidde fast, så åbner man begge to, og så skruer man den ind i den lille hul, der er der. Hvis man skyder tættere eller skyder med HDMI, så sidder stikkene altså fast. Det har vi på 850'erne også, og det er mega fedt. Der er dioptikken, som vi kender det. Og så er der EVF'en, skal lige se. Jeg synes, EVF den fungerer rigtig, rigtig godt. Det var en af de ting, jeg var meget bekymret for. Men den kører, og det fungerer bare. Især når der er bevægelse også. Jeg har oplevet andre spejlløse kameraer, for lige snart der var bevægelse, så var det bare kedeligt. Så. Men det er sådan set alt, hvad jeg har at sige lige nu. Vi håber selvfølgelig, at snart vi får noget til test på Fotomaler, så vi rigtig kan lege med det, i stedet for bare her til presseavventet, hvor man ikke rigtig har mulighed for at tage noget med hjem. Det vi kan se bag på skærmen, når vi tager et billede, jeg kan lige prøve at tage et billede her. Jeg har lige husket at sætte det ordentligt på. Og sætte den over på den rigtige menu. Det er det, når der kommer en auto, så den der. Det vi kan se bag på skærmen, det ser rigtig, rigtig godt ud. Jeg har ikke rigtig noget at udsætte på det. Jeg kunne godt tænke mig at få fingrene i vorefilerne, men sådan er det jo. Der er så mange ting, vi godt kan tænke os, som vi ikke får.
Så knapmæssigt, det minder det om 850'erne, der er lidt færre knapper, fordi vi, eller de andre Nikon-kameraer, der er lidt færre knapper, vi har dem ikke herovre. Og det er simpelthen fordi, de har lagt dem i menuen her, som man efter sigende, jeg har ikke prøvet nu, også selv kan customisere fuldstændig, som det passer ind. Hej Simon, kan du vinke? Og vi ser, om du kommer med. Så. Men det var, ja, det var alt, jeg har for nu, så vi ses igen. Hej. Her har vi den nye adapter, som der passer på den nye Nikon Z-serie. Kan se, om jeg kan få noget til at købe. Vi har de nye kontakter herinde. Sætter ligesom alle andre. Sådan der. Og så kan man tage en af de gamle objektiver og sætte på her. Det, jeg oplevede med fokushastighed med videre, det var helt exceptionelt. Jeg fik også lov til at lege med det, så man kan finde den af igen. Sådan der. Med den nye. Jeg fik også lov til at lege med den nye 500 mm. Det her, det er simpelthen en 500 mm. Det er fuldstændig vanvittigt. Det vejer ingenting. Den fylder ikke noget som helst. Og så passer den. Selvfølgelig adapteren. Det har jo lavet den gamle, eller gamle fatningsserie, og det lyder ikke som om, at vi stopper med at lave det. Så det er ikke sådan, at jeg tror, at vi er gamle, eller vi, der skyder med DSLR, indtil videre i hvert fald, er fanget der. Jeg fik lige prøvet den lidt hurtigt, og der er ikke særlig meget lys herinde. Men der er en super hurtig fokus på 850'erne i hvert fald. Også på den lille her med 850'erne, du kan faktisk se filerne, fordi der er lige mit eget kamera, jeg skyder på. Den er også absolut interessant. Heller ikke en billig satan, jeg tror det var omkring 35.000 danske kroner for en 5-6'er. Men absolut et interessant objektiv, hvis du har brug for noget længde og gerne vil have noget, der er let, fordi den vejer ingenting.